Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse med min kanal. Velkommen til. Skal I se mit barn? Hun har klovnebukser på i dag. Hun er en lille klovn. Hun er ved at lægge make-up ligesom en klovn også. Ej, det gør hun ikke. Hun er ved at lægge de der streger og det der skamare der. Hold nu kuffert. Ja. Jeg forsøger bare at fortælle dem om dit liv, Emma. Hvor besværligt det er sådan, at være lille pige. Ja, men jeg kan ikke lide det. Åh, jeg elsker. Hun kan ikke lide, men hun elsker alligevel. Det er det. Det har virkelig været frustrerende at være sådan et indviklet barn, ikke? Indviklet barn, yes. Det er morgenmadstid. Jeg har stået op. Jeg har fået en bag. Jeg skal til at have noget mag, og så bliver jeg ekstra glad. Jeg er glad i forvejen, men jeg bliver bare ekstra glad, når jeg får noget at spise. Et bad, det gør bare meget om morgenen. Jeg er godt nok ikke blevet barberet her til morgen, så jeg er ikke helt lækker. Og så har jeg fundet ud af, at jeg har en dårlig side i dag, så I må lige være over på den her side. Fordi jeg har åbenbart fået en bums i nattens løb. Jeg tror, Kirsten var oppe og kastede den på mig. Hun tog den, og så sagde hun, den er til dig! Og så fik jeg det så. Og så fik jeg en bums. Lotte, dear man. Lotte, dear, siger jeg dig. Slemme buff. Jeg får noget at spise. Og så ses vi senere, når mit barn er lidt mere fresh. Hun står nok og danser lige nu, mens hun lægger makeup. Det kan hun slet ikke styre. Hun kan slet ikke håndtere det. Skal vi tage en kigger? Skal vi tage en kigger? Gå så væk med jer, kællinger. Nå. Det er kun pigerne. Drengene må gerne blive hængende. Kan I høre det? Det var lige præcis den, min datter, hun sang for cirka en uge siden, og sådan noget, hvor hun var glad, og det eneste, hun tænkte på, det var halleluja. Vi er på vej ud af døren. Det bliver så godt, når jeg engang lige får barnet med os. Vi står bare derovre og laver lort, mand. Så behøver jeg ikke køre til Hobro, så kan jeg godt gå ind og ligge med igen. Kom nu, møgunge, for helvede, mand. Hvorfor helvede? Skal du tage så lang tid om ingenting, mand? For helvede, lort, bare, mand. Jeg har lyst til at smage hende så meget, mand. Men det må jeg ikke, fordi det siger loven. Lort er fucking lov. Og så får en jagt på. Jeg kan ligesom ikke få lov til at gøre det. Nå, det var godt. Så går det kraftigt med, at man tager så lang tid med ingenting, men ja, de fucking fuck med fuck på, og så er der mere fuck. Så har vi ligesom fået stemplet ud og sagt, hvad vi virkelig har på hjertet, hva? Ja, vi ses nede i Hobro og håber på barnet, der kommer i bedre humør på de der 10-20 minutter. Det sneer helt vildt. Det sneer helt vildt, hva? Der er bare hvidt kvidt uden fødden. Kvidten uden fødden, uden. Hahaha, barn gider ikke ud. Det kan jeg fandme godt forstå. Eller det kan jeg saps ud, men jeg kan saps ud, men godt forstå det, fordi der er snevær udenfor, og det er bare nederen. Og det er mega glad faktisk. Og min datter, hun var ved at tisse 16 grise på turen. Jeg siger 16 grise. Men jeg har ikke tid til at sidde her og fede den stumpe. Jeg skal videre. Jeg har en bus, jeg skal have gjort rent. Og så har jeg en bus, jeg skal tulle med, og jeg skal tulle. Og jeg skal tulle hjem også. For satan, mand. Så lort er snevær, mand. Lort er snevær. Så i dag, der kan jeg jo godt bande, fordi jeg er gal og hissig. Og min datter, hun er gal, og hun er hissig. Ja, far, det bliver tungt. Ja. Jamen, du står jo bare her og laver ingenting, og du slæber min taske ind og ud af den bil der. Det var simpelthen bare så mærkeligt. Du kan da godt komme her og sige farvel. Men skynd dig så. Hej. Sådan. Så får I ikke mere kærlighed for den 25. Gå ordentligt på dine små bier, din ordentlige born. Vi tyrer hjem til Buzelusse og får den rengjort, så vi kommer stig af sted. Ja, det var farligt, mand. Oh my god, kør ordentligt, kør forsigtigt. Og så husk at have snedæk på, ikke også, ordentligt barn? På de fusser. Hold nu kæft, lortebil. Jeg kan godt lide dig, ikke også? Du har... Men du brokker dig over ingenting. Kan sgu da få lov til at komme ind først, før man skal have sæl på. Man kan sgu da få lov til at lade sine nøgler sidde i, fordi man lige skal ud og sige farvel til tilbage til sit barn, ikke også? Sådan, så. Og så kører vi stille og roligt tilbage igen, hvor vi kom fra. Stille og roligt. Der skal virkelig være to hænder på rettet der. Og hvis ikke, så skal den ene være på gearstangen. Så man ligesom kan bruge den som nødbremse eller en form for bremse også. Der er godt glat. Der er godt glat. Men min datter, hun gik jo helt i panik, fordi da jeg kom ud af garagen, så drejede jeg til den ene side og drejede til den anden side og gassede lidt op og sådan... For at teste min køretøj, ikke? Hun bare sådan... Er du glat, far? Du går til fanden! Så jeg er ikke kørt stærkt, du slap nu af, barn. Og så trak jeg håndbremsen og slap den igen. Det lagde hun overhovedet ikke mærke til. Jeg sad altså skubbet til hendes ben, fordi jeg skulle til min håndbremse. Og så var hun bare... Hold da kæft, der gik kylling i hende, mand. Ja, du er sindssyg. Nej, man har ikke kylling i det barn, det er helt vildt. Så skulle hun dalnemme ud, hun skulle gå i skole, hun skulle dalnemme køre mig. Jeg var, der var simpelthen for glat til, at jeg kunne køre. Og gik helt i panik, mand. Det var ske. Jeg er på vej op til bussen. Vi ses senere. Ej, jeg skulle nok have været der, det havde været lidt sjovere, men hun var... hun var godt nok bange.
Jo flere bilister, der kommer på vejen, jo mere brun sæbe bliver der kører i. Og så det værste af det hele er, at folk de kan ikke finde den der hvide stribe, så de ved ikke, hvad side de skal ligge i. Så de presser ind ud i en situation, man ikke har lyst til. Også selvom den hvide stribe er over på deres side, så bliver man sådan... Åh, mother beepers! Jeg har den her fantastiske, der hedder Rebil Bakker. Den skal jeg op af. Så var der en bus, der var i kanten. Så sagde vi der, men det ligner kaos. Men igen, altså giver man det tid nok, så bliver tingene løst. Og hvis ikke løst, så får man mulighed for at komme udenom. Ganske rigtigt opfra, der kom en sneplov ned, efter folk lige havde forsøgt at overhale bussen. Så kunne snepploven ligesom være der, så kunne han få ryddet. Når det er brun sæb, så en 40-50 stykker ganske fint. Men jeg blev overhalet i morges med 80, eller slet, mens jeg lå med 60 i min egen. Men der var der heller ikke brun sæb som sådan et uge på det tidspunkt. Og så var jeg ved at sidde fast nede ved en skoledreng. Det var også lidt træls. Det havde jeg ikke lige brug for. Men det gik. Det gik alt sammen. Så det var godt nok. Jeg sidder lige og funderer, om jeg har fået tændt for mikrofonen. Det har jeg. Men sådan her ser det ud derude. Det er faktisk rigtig flot. It is mega beautiful! Jeg kan lige slukke den altså. Har vi ikke den der gule lysplet? Ej, hvor is it bare beautiful! Det synes jeg er, når naturen træder frem og smukker sig. Smukkeserer sig. Naturen smukkeserer sig med smukning på. Vi vil nok hellere lige tænde det lys der igen. Og så lige komme over vores egen vejbane, da vi lige sad og skældte ud over, at andre de kører i vores vejbane. Det er faktisk bare ikke okay, nej, overhovedet ikke. Det er torsdag, skolebørnene satte af, og der var ikke en ekstra tur, fordi de er kommet for sent op ad bakken. Den er 8.28, jeg plejer at skavle ved børnene for cirka en halv time siden. Yeah, der er det, og så er det bare træls. Jeg regner med at køre over et tank, og så regner jeg med, at jeg får en eller anden tur med en eller anden skoledreng, der også skal i skole. Det her omkring 9.25, 8.25. Det bliver 9.25, for han skal være i skole til 10.25, eller 10.00. Så havde jeg en skoledreng, der sagde, nej tak, jeg gider ikke i skolen, det sneer udenfor. Sæt nu, jeg ikke kan komme hjem. Det gad han bare ikke. Altså, jeg kan egentlig godt følge ham, hvis det bliver værre hen over dagen. Jeg bliver ved med at have den der som mareridt, der hedder den 1. december for måske 2 år siden. Og vi har den 30. i dag, så det er faktisk lidt sjovt. 1. december, det er i morgen. Og så havde jeg et skolebarn, der sagde, at det kommer til at sne resten af dagen. Jeg har ikke kigget på altså, sociale medier. Jeg ved, jeg skal prøve, uanset hvad, indtil at jeg får et opkald og siger, at vi bliver hjemme. Men så bliver jeg hjemme. Altså, der er folk, der tager den slags bestemmelse, så jeg skal overhovedet ikke begynde at spille hårde, langhåret og smart. Jeg venter bare pænt på, at jeg får besked om, at så bliver vi hjemme. Og ellers så skal jeg prøve. Jøber. Velkommen til Tankstationen. Ja, så vidste jeg, så gik den i stykker der. Ja, det er bare typisk. Østlykshandsk. I kan godt se mig herovre, det er jeg sikker på, at I godt kan. Og ellers så skal jeg helt have. Det har alt sammen noget med den rigtige vinkel at gøre. Nu sad jeg og justerede lidt på den, før I overhovedet kom ind i billedet. Det hjalp heller ikke godt. Det hedder 28.50. Søborg. 28.50 Søborg. Det er vildt, man. Ej, det gør det. Men alt er meget spændende. Det er bare så skønt. Altså, jeg ved godt, det er skønt for børn, ikke også? At komme ud og dyrke sne og hoppe og danse og alt sådan noget. Men ja, jeg har forresten en, jeg gerne vil byde velkommen. Og jeg tror nok, uden at være sikker i min sag, burde nok være sikker i min sag. Burde man ikke det? Jo, Brian, det burde man. Jeg var lige så sikker på, at jeg havde styr på det. Og det havde jeg ikke. Hvor er den her, den derovre, sådan der, så kommer der, og så er der den der, og så træder man ind i nogle sociale medier, og så kommer, ja. Jeg vil have sagt Jørgensen, ikke? Eriksen. Victor Eriksen. Velkommen til, og tak fordi du abonnerer på kanalen. Så er der styr på det. Så har jeg det godt igen, inde i min krop. Eller sådan et eller andet fantastisk. Nu skal jeg pisse igen. Hvorfor skal jeg pisse hver gang jeg er herovre, man? Motherfucker it! Jeg har bare overhovedet ikke lyst til. Jeg har overhovedet ikke! Jeg plejer altså ikke at pisse, når jeg er herovre. Hvad fanden er der sket med mit tarmsystem, man? Jeg ved det ikke, men det er fandme ubehageligt. Det er sørme ubehageligt. Nederen, man. Sådan er diller bob. Det er det da. Det er noget diller bob. Det er et meget upraktisk tidspunkt, og ubelejligt og alt muligt. Husk at bremse igen, Brian. Ja, det var også rigtigt. I blev lige hængende. Jeg er den der også smuttet og pisse. Sådan. Så er vi inde i autobussen igen. Jeg overvejer at flytte jer herover. På den der pind, der sidder der.
Må ikke den firkantede klamp der, den kan tage fat derovre, jeg ved det ikke. Jamen, jeg overvejer i hvert fald kraftigt, fordi det er en god idé at sætte jer derovre. Ja, vi tester lige en anden vinkel i stedet for, men vi er stadigvæk tæt på hinanden, det ved jeg godt. Men så længe jeg ikke kan få jer ned i det synsfelt, som jeg... Eller ned i det... Jo. Så længe jeg ikke kan få jer derned, hvor jeg gerne vil have ned, så... Det er bare trolls. Jeg synes, kroppen er en mærkelig ting. Den er hurtig til at tilgå vaner, som i sindssyg tid... Jeg plejer aldrig at tisse herovre, og nu har jeg gjort det 2 dage i streg. Det skal bare ikke til at være en vane, det gider jeg simpelthen ikke. Jeg aner ikke hvorfor, at min krop der mener, nu skal jeg faktisk helt vildt tisseagtigt. Det plejer vi aldrig at gøre herovre. Det plejer at være langt op ad middagen eller sådan et eller andet, hvis jeg endelig er herovre og skal tisse. Og jeg fatter det simpelthen ikke. Det er simpelthen for mystisk. It is too mystisk for me, I tell you. I can tell you that. Og mother babes. Jeg er på vej over efter den der 9.25 dreng. Nu må vi se, om han er fresh på at stå op i dag. Det var den anden, som jeg skulle have med 9.25 eller 8 i morges, den var i hvert fald ikke fresh. Og hvis de så bare tror, at de kan bytte børn ud, så ved jeg ikke lige. Så skal jeg have fat i min overordning. Jeg skal lige spørge ham om de kunne finde på det. Eller sige, jamen du kører alligevel den vej. Ja, men den anden, den havde sin. Jeg ved ikke, om man må det. Fordi ordet er bare nej, hvis det er, at man ikke må. Jeg skal lige høre min overordning, hvad han har at sige til det. Fordi jeg vil være træt af det hus derude. Jeg vil være træt af de. Der har været 3 elever, nu er vi nede på 2 elever. Og de her elever her, de har bare ikke kunne finde ud af at stå op om morgenen. De har ikke kunne finde ud af at gøre sig klar. De har ikke kunne finde ud af at sige godmorgen. 2 af dem har. Det er drengene. Pigen, hun er bare på tværs, og hun vil ingenting. Hun vil ikke samarbejde, hun er bare træls. Jeg bliver så irriteret over hende. Så jeg ved ikke lige, det irriterer mig lidt. Så jeg skal nok lige have fat i min overordning, og så høre ham ad. Fordi hun stikker på i morges, nemlig. Og jeg har sagt til dem, jeg kører 8 minutter over. Og der synes jeg faktisk bare, at de skal have det barn klar. I det hele taget, så synes jeg, at alle mine skolebørn skal stå klar. Hvis de ved, at jeg er bagefter, så skal de ikke gøre mig mere bagefter ved, at jeg skal sidde og vente på dem. Så skal de bare stå klar ude ved... Jamen, det er børn med særlige behov. Ja, jeg er også et barn med særlige behov, og jeg har brug for, at de står der ved vejen. Når jeg kommer, så skal de bare stå der, så jeg kan samle dem op og køre videre, uden at skal slukke motoren, og det skal ikke tage for mange minutter. Det gider bare ikke. For det gør mig bare mere bagefter. Hvis jeg skal forsøge at indhente noget tid eller et eller andet, så gør de det jo ikke ligefrem muligt for mig ved at ikke stå klar. Ved at sidde inde og bare vente på at kigge ud af vinduet. Det er fint nok, de gør det, men når de kan se mine lygter, så gør da en handling at stå klar. Kunne da i mindste sidde med jakken på, måske skoene på. Så skal man bare lige have taske og hue på, så er problemet løst. Luk jakken. Der er nogle små ting, men i mit fag, som irriterer mig. Og jeg kan højst sandsynligt ikke lave om på dem, fordi at der er nogle pædagoger, der synes, at det er bare for mærkeligt at have sådan en tankegang omkring, når vi ved, at vi snakker om børn med særlige behov. Ja, hvis du ved, hvad jeg har. Jeg har ADHD. Jeg er på samme bane som de møgunger, jeg arbejder med. Men stadigvæk så har jeg et arbejde. Jeg har gået igennem normal skole. Jeg har gået igennem mange ting og sager. Og jeg har stadigvæk haft mine udfordringer. Men det har da ikke gjort mig til sådan et problembarn, som I gør børnene til i dag, mand. Oh my god. Og til jer børn, der er derude, undskyld, hvis I har det på den måde og sådan noget der. Men jeg har selv gået i skole. Der var ikke nogen særklasse. Jo, det var der nok, men jeg kom ikke derover i hvert fald. Vi havde godt nok en AK-klasse, men det var til børn med endnu sværere behov end dem. I dag er det næsten alle børn, der kommer over. Den har ADHD, den har OCD, den har et eller andet, den har tics, den har ondt i stortåen, den skal over til specialklassen. Oh my god, den kan ikke stå ordentligt op. Det er specialbarn. En spand vand, og så er det ude af fjerne, mester. Eller mesterinde. Jeg skal nok holde det for mig selv. Somewhere could be anywhere. Bortset fra, det også er en fed nummer. Jeg har mange fede numre, synes jeg selv. Det er sådan, jeg selv er skruet sammen. Jeg er skruet sammen til, at synes, jeg selv har det fedeste nummer, mand. Festen er her, og ikke i dag. Nu skal I høre. Det er lidt et chok, ikke også, for jer? Nu har I fulgt med et par dage, og til dem, der har fulgt med et par dage, de kender chokket, der kommer nu, ikke også? Drengen var igen ikke klar. Den unge mand, nej. Han var ikke klar. Han var ikke fresh. Han var ikke stået op. Han skulle ikke... Så kan jeg så sladre lidt, og så sige... Så kom ind der skolelærer, en dem som jeg har et okay forbindelse med. Han skulle lige pludselig ind, og så stod han og bankede på døren, og der var ingen, der kom åben. Altså han ved, at han skal væbne sig med tålmodighed, fordi han ved, hvad børn han har med at gøre, så det er pædagogerne, man vil være skruet sammen på samme måde, når de bare kan sætte sig ned og så sige, jamen drengen, han gider ikke stoppe. Det er en god måde at tjene sine penge på, ellers så skal du bare holde dem ud af totteren på hinanden. Så er det bare en fodlænke, og så kan I se, hvad sin anden lokale problem løst.
Ej, sådan kan man ikke behandle børn med særlige behov, Brian. Det kan du godt se, ikke også? Hvis du ikke godt kan se det, så skal du dele nemlig ikke være retholder for den slags. Nej, det er heller aldrig sagt, jeg skulle være, men altså, det har ikke noget med retholderen at gøre, for det er jo pædagogeren, vi snakker om lige nu, ikke også? Pædagogeren, ikke mig. Men man må have lov til at ytre sin mening. Man må gerne have lov at ytre sine tanker. Det er jo ikke ens betydning med, at man har lyst til at fuldføre dem eller udføre dem eller noget som helst. Jeg skal bare ikke arbejde med sådan nogle børn, udover mere end det, jeg gør. Fordelen for mig, det er, at jeg har maks en time, og inden for den time, der sidder de med deres mobiltelefon eller deres tablet og har lyttelapperne på og siger ikke kvik. Altså, jeg har intet brokmål, der er styr på dem. Så jeg kan ikke sidde og sige... Jeg kan kun irritere mig over det, når de ikke gider møde ind til tiden, eller de ikke gider stå op, eller de ikke gider at være klar. Og dem, som skal informere mig om, at de ikke er klar, slet ikke informerer mig om noget som helst. Så sådan noget kan jeg godt tillade mig at være sur over, irriteret over, træt af, frustreret over. Det kan jeg sagtens tillade mig. Så prøv lige at tage en chill pill, ikke? Take a chill pill, mother pips. I will give you mother pips. Så det er også at ytre min mening, ikke også? Men det er ikke ens betydning, at jeg gør det. Udover det her. I'll kill you! Det er godt, jeg kan så bede. Nej, hvor ser du på YouTube'en? Du er på YouTube'en! Yeah, du er på YouTube'en! Hvad med dig, lille kissebæ? Har det så godt? Har det så godt, lille kissebæ? Har det så godt, lille kissebæ? Smask. Var det det, du havde at sige til det? Okay. Bare i orden. Så lige der. Lige dernede, hvor I kan se. Der. Lige der holdt bussen i morges, og så holdt vi andre altså bare den her vej ned. Jeg holdt næst efter bussen. Fordi der var en lille dame, der kørte ind, og så var der nogle andre, der havde forsøgt at passere den. Og så var nogen, der måtte vende om og acceptere, det kunne de ikke. Så det var sådan lidt fuld af udfordringer, men altså, vi drejer. Jeg ved ikke, hvordan ser det ud, for jeg egentlig fornemmer i vejen, eller jeg ved det ikke. Og så nogle sving, og så med enorm glat føre og sådan noget. Det vil jeg sige, det er begyndt at blive lidt interessant. Det gjorde det godt nok. Men nu var en rimelig farbar. Det går faktisk rimelig okay det her. Der er lige lidt is inde på midten. Og ellers så... Det første sving her. Jeg plejer at ligge med 80 her. Jeg ligger med 60 i dag. Jeg skulle have hentet et 12 barn nu her, men hun var der så ikke, og hun havde også informeret mig om, men jeg ville gerne have noget beskrivelse fra moren, om det var rigtigt. Fordi hun var til tandbiseren i går, og hun har tandskræk. Hun var rimelig mentalt medtaget tirsdag, fordi hun vidste, hun skulle til noget, hun overhovedet ikke glædte sig til, og det kunne virkelig mærkes på hende, ses på hende og høres på hende. Så det var ikke så fedt at være hende. Og så sagde hun, onsdag der skal hun til tandlægen. Og torsdag, der kommer hun højst sandsynligt. Men jeg havde ikke fået nogen bekræftelse fra moren af på den der. Og der var jeg sådan lige lidt i tvivl. Men ganske rigtigt, hun var der ikke at hente. Så jeg kører bare hjem igen. Den næste tur, det er en lille pige på jul over fra Suldrup, som skal med. Og den har jeg lige fået æren af i dag også i dag. Så jeg kører hjem, og så prøver jeg lige at redigere lidt en halv times penge, og så er det... Så er det over til Suldrup. Det kræver selvfølgelig, at man har lidt at redigere, og det har jeg faktisk ikke. Jeg nåede at blive færdig sidst, jeg var hjemme, så det var jo noget puls. Hvad skal jeg så lave? Så skal jeg teste Kirsten. Woohoo! Det har hun bare glædt sig til. Det er en hirle formiddag. Jeg sidder lige og tænker lidt, ikke? Altså, nu var jeg ude og køre min egen privatbil her i morges. Det var knap så sjovt, faktisk, i forhold til den her. Men igen, min privatbil, den har ikke vægten med sig. Men den har forhjulstræk. Den her vægten med sig, men den er baghjulstrukken. Altså, der er forskel på dem, men de er begge to uhandige på hver sin måde. Men jeg vil sige, bussen har vægten, og med et godt mønstret sæt dæk, så kommer man altså langt i den her, fordi den har sådan god en vægtklasse.
Hvorimod min egen, det er sådan en letvægtsscene, altså, ja, der skal ikke ret meget til. Jeg synes ikke, der skal ret meget til, før man sådan ligesom siger, ja, det var. Der bliver lige lidt farligt, ja. Der bliver lidt farligt. Så jo. Nå, jeg vil lige, der har jeg en kollega, der holder der og holder snitvis. Jeg tror, den er snit inden den der bus der. Den er snit inden den bus der. Det er godt, det ikke var min bus, fordi så er jeg bare siddet derhjemme og lavet ingenting. Så har jeg ikke haft noget at vise jer. Oh my god, what to do? Nå, så kan jeg ikke komme ud i privatvognen heller. Oh my god, what to do? Og så kunne min datter heller ikke komme i skole. Oh my god, what to do? Jeg kan slet ikke finde ud af det. Jeg vil bare lige fortælle jer det der med vægtklasses forskel. Og der må jeg have respekt. Det må jeg sige. Jeg kørte selv med 60 i morges. Jeg ved ikke, hvordan jeg vil køre nu, fordi vejen er sådan delvis ryddet. Den her, den kan godt rende 80 på en rigtig strækning. Og jeg har været op på 90 på en rigtig strækning. Men når vi kommer til svingen, så sætter vi farten af. Fordi det er som regel der, vi bare siger, der mister vi vejgreb og alt muligt. Altså på lige ud stykke, ikke så meget. Og nok også derfor, der er stadigvæk nogle tovlige hoveder, der ligger nede på E45 og bare sparker max til en. Men der er jo også de her situationer, hvor du lige pludselig bare mister vejgreb. Fordi du kommer ud over en klat is. Og så skøjter du altså bare til højre. Og det er ikke så fedt. Eller til højre, til venstre, til den side der. Passagersiden. Den side. Førerside. Nej, ikke så meget. Og forhåbentlig da ikke, fordi så går det over, ud over dem, der kommer i modsat. Åh, det kunne være ubehageligt. Ubehageligt, dog. Nå, jeg vil bare lige sige det, fordi så har ligesom det her hjerte, det rart at og ligesom have styr på plads. Så det er bare så godt. Okay. Hej, hej. Altså, det er så ulempen. Her, der finder jeg jo så ikke ud af, før jeg sidder derhjemme, om mikrofonen er slået til eller ej. Fordi jeg tager den jo ikke ned for at tænde den og sætte den op igen. Hvilket jeg måske skulle. Men det gør jeg ikke. Og det gør jeg ikke. Og det kan jeg ikke. Og det vil jeg ikke. Og det er værd noget. Jeg ved det ikke. Nå! Jeg har lige kørt et skolebarn. Hende på 4 jul. Og så kommer jeg hjem. Så har moren et spørgsmål, som jeg overhovedet ikke kan besvare. Han tænker, det er lige en opgave for alle det der. Überfyrst. Jeg ringer ham lige op. Så siger jeg, Überfyrst. Vi har en kunde, en mor her, der godt kunne tænke sig at få noget info. Jamen, kom bare der. Og så smiger jeg røret over i hånden på hende, og så fortæller hun, hvordan hun leder sig. Det løser vi. Nå, det er jo fantastisk. Det er jo en dejlig ting, at vi sådan kan løse tingene, når det kommer med så kort varsel, for det er i morgen. Så noget vil vi gerne have vidst nogle dage i forvejen, så man lige skal planlægge sig ud af det, eller måske have ringet ind. Men igen, kørselskontoret og min kørselsleder er ikke det samme. Nej, det er det ikke. Og så har vi kørselsleder og kørselskontor. Men så har vi også NT og kommune. Hvad det hedder, kommunale kontor. Jeg tror nok kommunekontor. Altså kørselskontor tror jeg nok at ligger under kommunen. Men det kommer ind på hvilket del, altså hvilket amt du bor i. Kan det være? Jeg kører lige. Kom lige til skraldevogn. Han er lidt større end de fleste, jo. Så han får kørselsrang, og så får vi ham ud af systemet, og så hopper jeg også lige med ud af systemet, fordi jeg næstørst, og så kommer alle de små Han går ikke rigtig værd, tror jeg. Det jeg vil sige her, det var. Alt efter hvilket del du bor i. Og det er Jammerbugt, eller Rebild, eller om det er Aalborg Kommune, eller et eller andet. Er der alle sammen hver deres kørselskontor under kommunen? Og det er ikke dem alle sammen, der er lige nemmere at arbejde med. Det er det ikke. Nej, niks. Nul putte. Og det er en af de ting, jeg bare er glad for, at over til Überfyrsten med det. Überfyrsten, han er ikke taknemmelig. Han er ikke glad. Ej, der er nogen han hellere vil arbejde sammen med en andre, eller nogen han hellere vil ringe til en andre, det er helt sikkert. Og det har han fundet ud af, hvem det er. Men det tog ham også kun et halvt år at finde ud af det. Og han har været i faget i 6... Han har været kørselskontorleder og ting. Kørselsleder herover i 4, 5, 6. Jeg kan ikke engang selv huske, hvor længe jeg har været her. Godt selskab, der flyver tiden bare. Jeg er i mit eget selskab, bare lige for at understrege det også. Yes. Nej. Godt. Vi siger bare, at Überfyrsten, han har været herovre i 6 år. Det er nok meget sikkert rigtigt, eller sådan et eller andet den stil. Han var det, før jeg kom herover, og han er super god til det, han gør. Han har så meget styr på det, og samtidig, han kan godt ytre sin mening i lidt grov toneleje, men det forstår man altså godt nok en gang imellem, når der er sådan nogle retholder, der har hovedet op i måsen. Jeg udpeger ikke mig selv, og så siger jeg, at jeg er bedre end andre. Det er slet ikke det, fordi at jeg har også lavet mine brøler, og har også ringet ind til Überfyrsten og sagt, undskyld! Og så,
Og så dagen efter, eller en halv time efter, så er det over. Han skal bare have lov lige at skille lidt ud. Og så tænker jeg, nej, det er nok kun mig, der går ud over. Ej, der er et par faste mennesker, der går mere ud over end andre. Nogen, der bedre kan håndtere det end andre. Og det synes jeg, det er fint, at man ligesom har styr på, hvem det er. Fordi der er også nogle nye, de er simpelthen så stille som små mus, og turer ikke, kan ikke, og tør næsten ikke, og så er der så også bare... Men sådan er det. Der er modgang i sådan et fag som det her, fordi vi er så mange forskellige mennesker, og han har så mange forskellige måder at skal formulere tingene på. Og, altså, det er... I gang imellem tager man hatten af, for at han hverken enten kan eller gider. En besked skrevet ud én gang. Kan du ikke bare give videre til alle 35-70 mennesker, hvor mange der nu er? Jeg skal ud på forskellige måder. Nogle fanger den hurtigt, andre, og nogle er bare knivskarpe og har styr på det, og andre de er sådan lige, hvad filen mener du der? Det kunne godt være mig. Jeg siger ikke, jeg er undskyldt, fordi... Det kan godt være, jeg har ADHD, og det kan godt være, jeg har gået i en almindelig skole, og det kan godt være, jeg siger ikke, min karakter var top, men jeg kom derud af skolen, og jeg har fået et arbejde, og jeg har fast hus, og jeg har brød på bordet, og... Nu tager jeg vare på et barn, og altså, når man tænker på, hvor elendigt jeg kunne have haft det, eller hvor jeg kunne have stået henne, hvis man havde taget og pyldret om mig, så kunne jeg godt have stået skævt, det er jeg helt sikker på. Men det her, det går da meget godt. Altså, det synes jeg da selv, det går da meget godt. Jeg er på vej hjem, jeg har en tur her klokken 14. Altså, lige i øjeblikket, der sidder jeg og kigger på det her, ikke? Helt deroppe bagved, ikke? Det er fordi, det er modlys, sikkert. Og så skal den så sidde her og pege over mod mig. Prøv lige at se, hvor meget det fylder, altså. Det er jo helt vildt. Det er jeg ikke heldig med, det er sikker på. Starter bussen op, indtil næste stop. Det er kontrolleret, så får dit klippekort op. Der var ikke noget imellem de her to ture. Nu skal vi se, hvad der er. Okay, en af børnene i bussens forældrepleje. Ikke? Mener ikke, at jeg kører hende fredag? Ikke? Måske det sådan er okay. Ligesom min far, han plejer at skrive øl. Eller var det farfar, der gjorde det første gang? Det kan godt være. Jeg havde faktisk en idé om, at jeg skulle ind til Kirsten nu her, lige klappe kage, men det tror jeg ikke, det bliver til noget. Fordi nu har jeg lige siddet og bøvlet lidt med den arm der, det tager noget tid. Og tager noget tid om at komme over skolen også. Og skal det sådan set kun over fat i... Ej, der er alligevel 4 stykker derovre. Ikke og øl og el. Og så er der en, der ikke skal med hjem i dag. Så det er også cool. Det er også okay. Det går. Jeg tror, jeg bare en ny tur. Så ser vi lige, hvad der sker. Blidu, blidu, didu, blidu. Sådan. Det næste, det er højst sandsynligt skoleturen. Jamen, jeg ved ikke, om jeg kan bruge det der, eller om jeg skal se, om jeg kan finde en eller anden. Det er bare, jeg gider ikke. Jeg gider ikke at slå de der. Der er sådan nogle, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Men alle dem, der kender GoPro, sådan et monteringsapparat er der i 2 magnetflapper, der kan slås ned, og så kan du tage den tredje dims og så sætte op i, og så kan du putte en skrue igennem, og så kan du dreje den, og på den måde så kan du låse den fast. Jeg synes bare ikke altid, det er lige smart, man både skal have den, og så skal man også have modtet af, og man skal have batteriet, eller den ud af huset, og batteriet af for at skifte batteri. Altså, jeg synes, dalenemme, det begynder at blive omfattende. Det jeg egentlig bare gerne ville, det var at lave YouTube. Så jeg håber lidt på, at jeg kunne finde sådan en nem løsning-agtig ala det her, ikke? Man tager en klamme, en klemme og sætter fast, eller et eller andet den stil, og så sidder den fast her på en eller anden måde. En gorillapod kunne måske godt gøre det, hvis den havde sådan en udløseragtig et eller andet. Men igen, så skal man montere den, og så skal man selv opfinde et eller andet, der kan tage fat i selve huset, så huset det bliver siddende. Det ved jeg ikke. Det ved jeg saftsus med. Jeg sidder lidt i et dilemma lige nu, kan jeg godt mærke. Det er et personligt dilemma, ikke intet andet. Men det er bare det, hvis jeg er på farten, og skal optage noget, og jeg ikke skal sidde med den i hånden og sådan noget, så kunne jeg da godt se ideen i, at den sad der. Nu kan jeg så også se vinklen derfra. Sådan for eksempel en 3D-printer, for eksempel, ikke? Kunne man printe en mod-holder. En holder til modden. Hold nu op med at skrive hele tiden, men jeg sidder her og optager en video! Ah! Okay. jeg bliver så irriteret. Überfyrsten har fortalt, at der er fartkontrol i 60 km zone. Valsgaard. Så ved I det. Valsgaard. Hvis man kunne opfinde sådan en, det kunne faktisk være mega smart. En 3D-printet modholder, så man bare slide den der ned i. Eller at den måske skal klemmes ned i, eller have sådan en klik ind over, eller et eller andet. Det kunne være mega smart. Sådan, så den kunne bare kunne klikkes ned i der, så sidder den bare fast der, ikke? Så op på 5 minutter, så laver den et nyt klip. Så kan jeg lige selv lave et nyt klip. Nu har han lavet et nyt klip.
Det er bare, for ellers så kommer den ikke i rækkefølge, så laver den et nyt nummer. For eksempel 21-1 hed det første, så hed den næste 21-2. Og det giver ingen mening, hvis man tager og kigger. Fordi så alle de andre, de står samlet. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Og så ned i bunden, så finder du 21-2. Så skal du ind og finde det klip, du har arbejdet med, og rykke hele skidtet over til den ene side, for så at tage og rykke tilbage. Nå, man bliver lidt irriteret på GoPro en gang, men hvorfor kunne I ikke lave et smart system, der bare fortsat? Eller kaldte den noget nyt, eller et eller andet i den stil. Altså, det er jo ikke fordi, det har den store betydning. Hvorfor skal klippene kun være 5 minutter lange max? Altså, hvorfor kan jeg ikke lave en halv time, eller uendeligt optagelse? Jeg ved det ikke. Man bliver lidt irriteret over det her kameraudstyr her en gang med. Altså, jeg vil sige, at den her, den er tæt på, hvad det ultimative, eller det helt optimale. Det er tænd, og så kører vi. Men så en gang imellem, så kører vi ikke helt med den mikrofon, der er tilsluttet, som giver bedre lyd. Så tager den modden i stedet for, som giver sådan en hul lyd. Og så andre gange, så vil den ikke rigtig slutte til på grund af batteriet, eller batteriet vil ikke rigtig køre, fordi det ikke sidder ordentligt fast, eller et eller andet i den stil. Altså, der er nogle ting at sige, hvor jeg bare tænker, andre gange. Der spiller det bare. Det trykker spil, og så optager vi. Hvorimod de andre, det er jo både ISO, lukketid, den har du nok indstillet, når du ligesom har besluttet dig for, at du vil køre 30 frames, ikke? Så har du ligesom besluttet dig for din lukketid. Men samtidig kommer man til at pille ved den, fordi at der er noget flikkende lys, for eksempel. Det kan du ikke styre her, eller det kan du godt styre, men jeg gider ikke bruge min tid på det, så I må få flikkende lys med ud fra badeværelset, for eksempel. Nederen, jeg ved det godt, men sådan er livet. Og så er der så også hvidbalance, og der er nogle forskellige ting at sige, hvor du bare sidder og tænker, det er slet ikke nødvendigt. Man kan godt køre kameraet på auto, men så synes jeg bare heller ikke, det ser godt ud. Og jeg ved, at med det her, der får jeg bare den kvalitet, jeg får, og så er det det. Og så har jeg så selv tilføjet den der mikrofon for at få den bedre lyd, fordi modded, det er altså ikke noget at råbe for, det er det bare. Det synes jeg personligt ikke, der. Samtidig med, at det ikke er vindmodstandsdygtigt heller, det er bare det mindste. Jeg mener faktisk sågar bare, at jeg sidder og trækker vejret og puster direkte mod den, så er det ikke godt. Vi er ved at lave 2 gange 5 minutter. Klokken er 10 minutter over. Der er en hel time til, jeg skal hente op på skolen, men det tager en halv time om en tyret over. Jeg kunne godt lide den der, hvor den sad heroppe. Det kunne jeg faktisk godt. Jeg kunne godt lide det deroppe, men jeg kan godt lide det der. Bortset fra, at den fylder alt for meget. Den fylder alt for meget. Så meget skal den ikke fylde. Den tager jo en masse af min synspunkt. Jeg håbede lidt på, at den kunne sidde op bag, spejlet, armen og noget af. Og så sad jeg også og tænkte, at man kunne måske lave sådan en igen 3D-printet holder dims til at sidde lige herovre nedenunder. Så passer det jo faktisk meget godt med spejlets længde. Det kunne man også. Sådan der. Jeg har lige sat jer op over hjørnet derovre og under spejlet derovre. Jeg er nødt til at prøve det. Jeg er nødt til at prøve den vinkel der. Og så er jeg nødt til at se, hvordan det her dingelværk her, det fungerer. Så ved I det. Jeg vil gerne have lov at sige til en gammel abonnent, som føler et eller andet sted, at han vil gerne siges velkommen til, trods at han har været der længe. Jeg ved så også, at han er god til at følge op på, hvordan det går over og hvad jeg laver osv. Det er han rimelig god til at komme med kommentarer også. Og han er faktisk en rigtig effektiv og aktiv person, så derfor vil jeg gerne et eller andet sted understrege og erkende, at han er her stadigvæk. Vil jeg sige, hr. Pedersen, tusind tak for dit abonnement og din vedvarenhed og din udholdenhed og din aktivitet i mine streams, i min chat og her på mine videoer. Tusind tak, hr. Pedersen. Tak skal du have. Godt, så er der styr på det. Jeg vil så også tilføje, at hr. Pedersen har altså en stream i fredag aften klokken 20. Og der streamer han simpelthen fra værkstedet i dag, og han har gang i et eller andet fantastisk. Vi ved ikke, hvad det er for noget. Men der er et lykkehjul involveret, så meget ved jeg. Og jeg skal være gårdvagt, så hvis I ikke opfører ordentligt ind i stream eller ind i chat, så kommer jeg lige og siger, hov, er du gang i? Ui, nej. Får lige en advarsel først. Og så er det ud. Yes, lige præcis. Det var bare lige det, jeg vil sige nu her. Jeg er på vej over for at hente mine børn klokken lukket fyraften. Det vil sige, så 15. Jeg er bare efter nu, og vi kører bare stille og roligt og tuller. Og den er 14.34, så jeg er i smadret god tid. Jeg gad ikke at gå ind til Kirsten, fordi så er det sådan ligesom om, og det er synd for hende, at hun skal ud af buret for 5 minutter senere ind i buret igen. Så hvorfor skal jeg straffes hele tiden? Og så tænker jeg, så er det bedre at lade hende blive ind i buret, og så bare lade hende ligge og sove lidt. Hvis hun selvfølgelig ikke hører det, min tilstedeværelse.
Min tilstedeværelse var der. Det ved jeg ikke, hun gør. Samtidig hører hun ting, og samtidig hører hun ingenting. Og nogle gange så ligger hun og lytter til radioen, jeg ved det ikke. Og nogle gange så hører hun, lytter hun til alt muligt andet omkring i huset. Og jeg synes, det er imponerende, hun kan finskære skarp. Altså, hun kan sortere fra selvvis kørelse, faktisk. I overdimensionen, fordi hun kan høre, hvis bilen den bakker ind. Men hun kan også høre musikken, der bare... Jeg har sat den sådan på en fornuftig volumen, ikke for højt. Fordi det er stadigvæk hundeøre, vi har med at gøre. Men det er jo netop for, at hun ikke skulle kunne høre min motorlyd. Eller at garageporten den går op. Eller at bussen den parkerer. Fordi jeg gider ikke det bjeffen der, hun er gang i. Jeg bliver så gal. Hvorfor skal hun bjef? Der er ikke noget bjef for. Jeg kommer ind alligevel. Jeg har så undret mig lidt over, om det er eventuelt, fordi de gange, hvor hun har bjeffet, der er da ikke gået længe fra, at hun har bjeffet, til hun bliver lukket ud, og hun sætter sig ned og laver en ordentlig bummelum. Hada, bummelum. Nummer to. Ja. Så jeg tænker måske lidt, at det er det, hun forsøger at fortælle mig. Det har jeg ikke helt fundet ud af, fordi hun gør nemlig ikke altid. Og nogle gange, så kan jeg komme hjem, så gør hun overhovedet ikke. Altså, så er hun fuldstændig ligeglad. Nogle gange, så ligger hun bare og sover. Jeg kan ikke forstå hendes system. Der er ikke noget system. Hun er ligesom mig. Hun er syg pot. Nej, hun er ikke syg pot. Hun er ligesom mig. Ikke syg pot. Jeg er på vej over efter de skolebørn der, så ses vi nok efter. Og hvis ikke, så ses vi derhjemme ved Kirsten og Emma. Måske mest Kirsten. Og så Emma. Det ved vi ikke. Vi finder ud af den, Men lige nu, der er ingen planer anden. Jeg skal over hente dem, og så skal jeg hjem og ud og aflevere dem. Og så skal jeg lige prøve det her hjørne af. Og så skal jeg lige sige, velkommen til herr Pedersen. Yes, lige præcis. Han vil gerne genhilses. Hvis der er nogen af andre, der har brug for det også, så sig det ned i kommentarfeltet. I skal være hjertens velkommen. Og jeg regner med, ligesom jeg gjorde i går, så regner jeg med, at jeg skriver nede i informationsboksen, hvem det er, der har logget sig til. Nu tog jeg godt nok 14 dage og presset ind i en. Men det var sådan ligesom for at samle op. Så i dag er der en, der er tilføjet. Og så kan jeg så skrive herr Pedersen i parentes. Ja, i parentes. Nej, det er ikke parentes. Det er godsøjne, Brian. Nå ja, det er rigtig godsøjne. De blinker til dig. Det gør mælkevognen også. Alle de store skrummel, kan du nu komme væk? Hvorfor holder du bare der? Det er jo ikke her, vi holder fest, vel? Det kunne vi godt gøre, men det gør vi ikke. Goddag, sov godt. Jeg følger lige med Arla, og følger med i trafikken. Ja, lige præcis. Når du hører til derinde, og det var smart, så kan han lige køre ind og kapere. Ja, ja, ja. Yes, yes. Og du, der er masser af plads. Bare giv den gas. Ja, se. Åh, oh, du var sådan en sød lille pige, var. Og sådan en sød lille pige der med hår på hovedet. Hvad er det, hvad sagde du gør? Spørg mig ikke. Ja, hvad er vi oppe på? Så har vi lavet 6 minutter. Og 21. Ja, yeah, det går godt. Altså personligt så mener jeg kun, man kan blive glad i låget af sådan noget musikagtigt noget, der jeg kører den der, ikke? Altså i baggrunden der. Noget andet, jeg så vil sige, jeg har snakket om tidligere i den her video, er, at jeg synes, det er for dårligt, hvis man ikke... Du kan fortjene min respekt ved at respektere mig. Og ved at respektere mig, så får du min respekt. Det giver mening ind i mit hoved, når jeg siger det, når jeg tænker det. Så når du kommer ind i køretøjet, så siger du goddag. Så siger du farvel, når du går ud af køretøjet. Stiger du ind igen senere på køretøjet, eller også så kan du sige, vi ses senere. Det er også en afskedshilsen, fordi du ved, vi ses senere. Igen, du viser interesse. Jeg har så fundet ud af, nu tager jeg ikke, og så siger Überfyrsten 100% er enig med mig. Men Überfyrsten er enig med mig. Ikke 100%, men enig med mig. Jeg vil ikke sige 100%, men han er enig med mig. Fordi det kan godt være, at han vil sige noget andet i vist tilfælde, eller et eller andet. Men dem, jeg fremlagde for ham, der var vi rimelig meget enige om, at det vil være ren høflighed, almindelig høflighed, det vil være anstændig høflighed, det vil være mange former for høflighed. I det hele taget bare høflig i store træk, ikke? Wow. Jeg er ikke så forkert på den, så jeg er lidt mere afslappet nu og tænker, det er skidsmå okay, at jeg har et surt opstød, hvor jeg snakker om høflighed og ikke værende høflighed. Ja, jeg skulle bare lige have styr, jeg skulle bare lige have det ud i systemet, og så lige informere om, at jeg var ikke alene om den tanke. Og det synes jeg jo er fedt nok. Altså, jeg ved godt, man kan ikke snakke for en person, der ikke er til stede. En person, der ikke er til stede, kan heller ikke forsvare sig selv. Så hvis jeg sidder og siger en masse ting og sager nu, så tror I, at han er enig med mig i det. Det var udelukkende det med høfligheden. Måden, man kommer ind og siger goddag på, og siger farvel på, og tager afsked, og går man ind i en kantine, der er han sågar enig med mig. Går man ind i en kantine, eller ind i et lokale, eller ind et sted, hvor folk lige sidder og spiser, så siger man velbekomme, når man træder ind ad døren.
Det er ren høflighed. Der er ikke noget galt i det. Du udviser høflighed. Hvad skulle der være galt i høflighed, hvis du synes, der er noget galt i høflighed, så skal du... Har du en klask i din ansigtsregion med en dildo? Jeg sagde, at du hørte rigtigt. Fordi jeg forstår ikke, at man ikke kan. Jeg forstår ikke, at det ikke er almindeligt. Jeg forstår ikke, at der er nogen af os, der er opdraget til høflighed og pli og dannelse. Mens andre, at de skider højt og flot på hinanden og er fuldstændig ligeglade. Hvis du ikke respekterer mig, så respekterer jeg ikke dig. Og du respekterer ikke mig, så gider jeg ikke respektere dig. Jeg skal nok udvise dig respekt. Hvis du respekterer mig, det køretøj, min arbejdsplads. Det er min arbejdsplads, den her. For dig er det måske bare transportmiddel, men det er min arbejdsplads. Den dag, jeg ikke kommer og henter dig, så er det ikke mig, du skal sige godmorgen til. Så er det en anden en, men stadigvæk hans arbejdsplads. Og den dag, vi holder op med at køre for dig, så kan du bare... Ja. Jeg bliver lidt irriteret. Og jeg vil gerne holde humøret højt og sådan noget. Men jeg vil gerne være glad i låget. Knaldhamrende glad i låget, ikke også? Men det er bare lidt svært en gang imellem, synes jeg. Når man møder modstand hver eneste dag i sin arbejdsplads. Så ja. Det ved jeg ikke, skal jeg vente på den der, fordi jeg vil gerne bakke ind næste sted nemlig. Ja. Så er vi nede på de der 30-32%, hvor vi ikke rigtig ved, hvor lang tid batteriet er. Men jeg har kørt alle skoleungerne hjem. Yes, nice. Det der over, det fungerede ikke. Den var løs i en af ledene. Sådan begyndte bare at gå nedad. Og så går jeg sidder retten op hele tiden, og det fik jeg fnider af. Det er stress. Fordi jeg kunne ikke gøre noget som helst, når jeg sidder bag rettet, vel? Så skal jeg holde børnene ind til siden, og det gider jeg heller ikke. Ej, det dur bare overhovedet ikke. Der er mange ting her lige, der ikke fungerer. Så bliver man noget irriteret over tingene. Og nu er jeg bare pillet ned i ren raseri. Jeg skal have fundet en løsning. Så hvis der er en af jer, der har sådan en 3D-printer, og I kan se, bum, den der, den har jeg løsning til, så spyt lige ud, fordi det kunne dele nemt være rar. Det kunne være rar, og jeg skal nok fragt og hele pivetøjet, altså hvis jeg bare gerne have noget, der løser mit problem. Hurtigst muligt. Fordi sådan som det ser ud lige nu, så er det jo, hvad det her. Så er det jo ikke så lang tid til jul, og der er ikke så lang tid til det her vlogging her, det slutter. Men det her, det er jo ikke lovligt, og hvis der er nogen, der ser mig, fanger mig i det, eller opdager mig i det, så er det jo ikke super godt. Fordi der er jo noget vane i min hverdag, som et eller andet sted, bare den forkerte mand, der ser det. Og han finder ud af, at det gør han så mange gange om ugen. Så kan du godt sige, så er det jo noget døj. Så det er noget bøvl. Det er noget bøvl, ikke? Det er noget bøvl. Godt. Jeg er på vej hjem til datteren. Jeg skal hjem og se, om hun har hentet den gave, hun sagde, hun ikke vil hente. Fordi der er kommet 4 cifre til en. Jeg har sagt, hun bare skal sige inde på kontoret, og så får hun pakken udleveret, men hun vil ikke køre efter. Hun bare være på tværs. Det er bare typisk bare. Se, min datter, hun er klovne. Min datter, hun har klovne bukser på. Stop mobning. Skal I se her, min datter? Nej. Jo, min datter, hun har faktisk været mega sej. Prøv lige at se. Hun har hentet pakken helt alene, uden min hjælp. Åh, men jeg er så stolt af min datter. Hun er så sej. Prøv at se, hun står lige herude og er mega sej. Ej, hvor er hun sej. Jeg er så stolt af hende, det er mega godt. Hvorfor lugter man kræft? Ja, det er bedre end at lugte citron. Nej, citron kan faktisk lugte godt, hvis man steger det på den rigtige måde. Steger citron, du er syg på den. Aftensmad, yeah! Så det er det, vi skal til nu, og så er vi til at spise. Jeg har klippet det sidste nu her, og så har jeg en aftale med Svante om noget snak her i aften over PC'en. Så vil jeg også gerne lige høre min datter. Hun har været i gang med at skrive en lektiehistorie, så den vil jeg også gerne lige have tid til at høre. Så mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold dem flyvende.